Og velkommen, velkommen til Moku TV. Klokken er 10:05. Jeg ligger og kigger på min egen video der, med Maverick Truck Simulator. Lad os sætte noget mad over der. Jeg ligger ved at falde i søvn, fordi jeg ligger under mit tæppe der. Jeg sov 3 timer i går, så jeg sov mere nat, men jeg er stadig sådan lidt træt. Jeg har ikke lavet noget i dag, jeg har bare ligget og kørt truck simulator, spist chips, drukket glas cola. Det er sådan set meget nemt at sætte mad over i dag. Jeg har vasket op også her. Jeg skal bruge den lille gryde her, fordi vi skal lave det der pulversovs igen der. Og må lige bruge det der mål der. Jeg har fået det her af min mor her. Deciliter mål her. Yes, 1 deciliter, det er lidt nede under kanten her, så det skal vi lige bruge. Men måske først om en over en halv time. Så skal bare lure, de æg her skal jeg så også, hvis dagen går altså bare der. Det var noget med den 18. eller sådan noget. Ja, 18.5. og så er det den 13. nu, så det er faktisk i morgen. Skal jeg spise 3 mere i morgen af de der tomater. Skal jeg spise nogle af dem der. Og så skal jeg bare have en... lad os tage en stor tallerken i kvælden, fordi det der sovs blev nærmest suppe sidst. Jeg tror det er fordi jeg puttede for meget vand i. Lad os prøve at putte 2,5 dl vand i, som der står på pakken. Og så gør jeg bare det igen og spiser med en ske. Men er det så set det hele der? Yes, det er også en rekord kort mokomadskole, yes. Lad os holde det sådan, yes. Kort.